Hej. Høretelefonerne, som jeg har i ørerne her, er fra tyske Sennheiser. Og jeg taler om modellen Sennheiser Momentum True Wireless 3. Men hvorfor overhovedet overveje sådan set ind i høretelefoner som dem her? Jeg kan i hvert fald sige så meget som, at lydkvaliteten i dem er rigtig, rigtig god til prisen. Og så er der støjreduktionen. Den er adaptiv og med hearthrough-funktion. Du kan tage høretelefonerne ud enkeltvis, uden at musikken stopper i den anden. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er den højre eller venstre. Så er der en dedikeret app, hvor du kan gå ind og stille på lydindstillingerne. Altså simpelthen lave en equalizing, sådan så lyden spiller, som du nu engang vil have det. Den kan spille op til 7 timer på en opladning, og det synes jeg faktisk er ret okay. Og med det medfølgende ladeetui, så har du altså op til 28 timers spilletid alt i alt. Der findes alternativer på markedet, som er lidt mere kompakte i designet. Men der er altså forskellige størrelser ørepropper i de her modeller her, så du kan egentlig bare skifte dem ud og få dem tilpasset dit øre, så de sidder perfekt. En ting er i hvert fald helt sikkert. Du får tysk præcision og en lydkvalitet i særklasse. Du får faktisk noget af det allerbedste fra Sennheiser pakket ind i sådan et in-ear høretelefonsæt her. I HiFi-klubben, der må du lytte på alle vores høretelefoner, inden du køber. Så kig ned og få en demonstration. Vi ses. Og når jeg er, så er der 3 års garanti på vores produkter.